mig. Jo, skal jeg lade Det var nice. Så er alle kameraerne sat på plads. Helt huset. Hvorfor er det egentlig, at vi lige skal have kamera? Det er fordi, at naboen snakker om, at de har haft indbrud derovre, så bare hvis det sker. Så er det på den sikre side. Ja, og så kan jeg vide, at vi kan give til politi, hvis de kommer. Hvad synes I om huset, børn? Det er jo fint nok. Ja, I må da have en holdning. Hvad synes I om det? Ja, det er da lidt træls, men er så langt væk fra mine venner. Ej, du kan tage toget dernede, længere væk er det jo ikke. Det er jeg ikke råd til. Ja. Ej, men jeg kan jo godt give dig en tur eller to. Jeg skal nok betale for dig. Det skulle ikke nok. Ellers så har vi også computeren. Du kan Skype med dem. Du har også lige fået en ny mobil. Du kan ringe til dem. Ny mobil, det er sgu da en gammel Nokia. Jamen, det er da bedre end ingenting. Hej. Det er naboen Claudia. Jeg kommer. Vi har også sat de der overvågningskameraer op, som du snakker om. Ja, vi har også for os. Hej, Claudia. Annette. Jeg har taget lidt mad med her for lige at byde jer velkommen i nabolaget. Mange tak. Og så håber jeg falder bedre til end de andre ejere. Jo tak. Jo, tak. Hvad er det for noget, I fik af naboen? Jeg ved faktisk ikke, hvad det er, men det kan vi jo også bag i aften. Hvorfor tror du, du snakker om det der med de gamle ejere? Hvorfor ikke tænke fjernsynet? Der sidder der faktisk en mikrofon og fanger det er alt fjernsyn i øjeblikket. Jeg Det kan være private samtaler, det kan være ligegyldige samtaler i det her til. Støtter du fjernsynet? Nej. Ved I, hvor fjernsynet er? Jeg har den altså ikke. Ja, hvad er det dig? Så er det begyndt. Stine! Stine! Fuck! Stop! Stine! Jeg håber, I bliver glade for huset. Tak. Ja, mange tak. Hej hej.